Hov. Undskyld, jeg har lige glemt, jeg havde trykket. Hvad har I talt om det hjemme i Danmark? Som I nok ved, så er Michael Jackson død. Jeg har lige siddet inde på en café i 2 timer. Og fulgt med det hele fra da nyheden kom, og til hvad han endelig fik at vide, at han var død. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver noget video, jeg ved ikke. Jeg er her bare i LA, og jeg er her alene, og jeg har siddet fuldt med i det hele fra start til slut, og nu er manden død. Jeg har brug for at snakke, så. Uanset hvad for en radiostation eller tv-kanal, eller hvad du går ind på, så handler det alt sammen om Michael. Og det er bare sindssygt mærkeligt lige nu at sidde og høre Michaels musik og vide, at manden er død. Det er så surrealistisk. Ja, det kan godt være, der er nogen, der synes, det er yndeligt at lave sådan en video her, men hvis der er en mand i verden, der kan få mig til at lave sådan en video her, så er det Michael. Og det skal jeg lave. Han har betydet så meget for mig, lige siden jeg var et lille barn. Jeg husker, at jeg har stået foran TV'et, og jeg har lært alle hans trin, og alle hans sange, alle hans koreografier. Jeg har selv vokset op i showbiz, ligesom jeg var et lille barn. Og der har været sagt mange ting omkring mig og min familie, og omkring hvordan min egen opvækst har været osv. Og jeg kan huske, at jeg var helt lille. Hvis der har været nogle ting eller et eller andet, så har jeg altid gået ind og fundet nogle gamle Michael-bånd frem. Og så sidder og kigget på. Enten om det har været en koncert, eller om det har været optagelser, private optagelser fra da han var lille, og omkring hans karriere, dokumentarer osv. Jeg har søgt tilflugt i det. Jeg har altid på en eller anden måde fundet noget styrke i ham. Det kan godt være lidt svært for folk at forstå, men sådan er det. Så det er derfor, jeg skal lave den her video. Og så bare fordi jeg har brug for at snakke. Som sagt, så er jeg her, jeg lærer, jeg er her alene. Og byen er på den anden ende, og folk krammer, og folk står og græder. Og what a fan he is, and that he grew up around the station, and at the time, you know, Rick Dees was our morning man, and he had a lot of interaction with Rick through the years. Jeg snakker bare med kæder med min gråd. Det kan sgu få lov til at sidde og gøre her alene. Hvorfor jeg lavede det? Det gjorde jeg altså. Det gjorde det. May he rest in peace. Ja, det er det.